Vidste du, at Pantomimeteatret er Tivolis ældste eksisterende bygning? Den er fra 1874, og det er fuld af mærkelige krummelurer. Ovenover scenen står der på kinesisk, sådan lidt frit oversat, glæde i fællesskab med andre. Og hvis man kigger op på de små sorte dutter, der rager frem, så kan man se, at for neden på dem, der står der nogle kinesiske skrifttegn. Og det er tegnene for lidenskaber, had, kærlighed, jalousi, misundelse, alle de gode og dårlige egenskaber, der giver et rigtig godt drama. På siden af teatret, så kan man se, at der er et par drager ind i hver side, der ligesom bider i taget. Og det er vi rigtig glade for, fordi drager beskytter mod åben ild. På siden af teatret, så kan man se et par frøer, de gule nedenunder og de grønne ovenpå, og de ligesom sluger et rør. Det er vores nedløbsrør, så vi har to frøer, der opfanger al vores regnvand, og det er jo dejligt praktisk.